så skal jeg have kaffe. Hvor det strengt. Og klokken er kun 8. Ja. Ved du hvad? Skal du bare høre, jeg har snakket med en pædagog, og hun hed, hvad er det nu hun hed? Hun hed noget med Ditte eller sådan noget, tror jeg. Nå, men i hvert fald, så sagde hun til mig noget med, at ungerne, de fik for meget yoghurter, og det var noget med talpædagoger. Men i hvert fald, så synes jeg, at det var... Jamen, jeg sagde også til hende, de skal ikke til talepædagog, fordi det har jeg prøvet en gang, og det er ikke særlig sjovt. Men det mente hun nu måske, de skulle, fordi de siger også inde i børnehaven, at hun snakker ikke så godt. Men hun snakker ikke så godt. Jeg er lidt træt her om morgenen. Alt for tid, det står op. Hun sagde også til mig, at inde på computeren, ja, sidder tit ved computeren, så var det sådan et sted, at man kunne sætte et ur i gang, sådan en kalenderting. Og så kunne man faktisk godt få den til at lave alarm, altså sådan ding ding ding, når at børnene skulle i seng. Så tænkte jeg, det var måske en god idé at prøve, så det har jeg så prøvet nu, og det går faktisk lidt bedre med at komme i seng, men det går jo med strækker lige at komme op, men selvom børnene de kommer i seng, så skal jeg jo lige ordne lidt med computeren igen og Second Life, det du ved nok. Men jamen, jeg snakkede så også med en anden pædagog, og hun er faktisk ret flink i grunden. Hun hed vist Anna eller sådan noget. Og ved du hvad, hun sagde også til mig, at vi kunne godt mødes en gang. Jeg sagde, det ville jeg gerne, fordi så kunne vi finde ud af noget med en ferie til at Schneider. Og så kunne vi komme på bondegårdsferie, og det synes jeg var dejligt. Ja, det synes jeg virkelig, det var rigtig lækkert, for vi har aldrig været på ferie sammen, Schneider og mig. Og så spurgte hende også om der var internetforbindelse, for det er vigtigt, sådan at man kan komme ind og ordne med computeren der. Men så sagde hun til mig, hun sagde, at det skulle jeg selv finde ud af, om der var internetforbindelse. Det kan jeg jo måske også, men så sagde hun synes, at jeg skulle være sammen med drengene, i stedet for bare at have computeren med. Så jeg godt tænke lidt på, at det var i grunden nok også det, man skulle, fordi jeg kan godt huske, dengang jeg var lille, min mor og far, de havde altid så travlt. De havde aldrig tid til at sammen med mig, når de var på ferie. De skulle altid have et svin, og så skulle de handle, og de skulle hele tiden noget, og det tænkte jeg egentlig på, det var lidt træls, men altså hvis mine drenge, de får det ligesom mig, når jeg tænker tilbage på det. Jeg havde sammen med min mor og far, jeg så der jo faktisk aldrig. De var jo faktisk alle mulige andre steder end mig. De havde det så sjovt, det havde jeg da. Eller der var også nogle andre børn, som kunne lege, men også tit så lå jeg derinde i campingvognen og var lidt ked af, fordi jeg vidste ingenting om, hvor de var henne og sådan noget. Det synes jeg var lidt sådan træls. Nå, men det jeg lige skulle sige noget mere om, det var de der pædagoger forresten, det lovede jeg jo egentlig at fortælle. Den ene der, hun der Ditte der, eller hvad hun hed, hun var sådan, hun gik rigtig til hende, altså. Hun var godt nok sådan lidt skrab måske. Skrab og så stærkt ord at bruge, men hun i hvert fald gik bare lige på og hårdt. Og det der med mad og sådan nogle ting, hun ville lave om på en hel masse der. Så lige godt måske være lige hinanden. Altså, de var begge to flinke, det var de. Der var ikke noget der, nej. Men når jeg sådan tænker på det, så synes jeg, Anna, hun ville i hvert fald, hun hed Annie måske, ja. Men i hvert fald, så synes jeg, hun var utrolig flink, og sådan, hun sagde slet ingenting om det med mad og sådan noget med børn, og det er jo altid de pædagoger, de snakker så meget om med mad, og jeg skal komme efter dig. Men ved du hvad, nu har du hørt lidt om de pædagoger, og så tror jeg nok, at jeg skal da have tid på igen nu. Vi kan også godt lige nå, i hvert fald sådan, at ungerne, de sov nemlig en uge, og ungerne, selvom de kom lidt tidligere i seng i går, så sov de faktisk nu. Så jeg tror lige, jeg går ind og lægger mig lidt. Bare lige 5 minutter, ja. Men hej.